er jo noget, man siger, at alle enten har det, eller kender nogen, der har det. Så det er jo virkelig et bredt problem, at kunne være med til at prøve at løse det. Rart at se, at man kan lave noget, som har en positiv indflydelse på folks liv. For det er vigtigt, at man kigger på mindre brugte ressourcer, som tang er. Det er jo en unyttet ressource, der kan fodre millioner af mennesker.